Det er dem alle sammen, faktisk. Det er alle EX'erne. Plush. Mokka banankage har jeg bagt over på mit job. Ved allerede mig og min dreng, vi er helt fucked. Bom. Det skal jo til. Goddag og velkommen til den her video. I dag skal vi kigge lidt på noget Pokémon-kort. For godt held har jeg Bamsen Bamse med. Tak for sponsorat af video. Lad os se, hvad der gemmer sig i madkassen i dag. Distant Rivals udkommer den 30. Hashtag sponsoreret. En jeg kender. Lad os se, hvad der er inde i. Jeg gad mega gerne at have den der, de der kort, man kan sælge for mange penge. Det tror jeg, det er det, vi chaser i den her video. Der var ikke noget. Combustion. Alle mulige kort, jeg har ingen forstand på. Altså sådan, jeg har ikke... Jeg har set, hver gang jeg prøver at se Pokémon på Netflix, så falder jeg i søvn efter første afsnit. Helt det der. Vi blæser igennem nogle pakker, og så videre bruger man han gerne lige ud og trække noget luft. Så fortsætter vi efter. Der er jo rigeligt at tage af. Not a shit. Not even a shit. Så er der en første hit. En helt basic EX Garchomp. Jeg vil skyde på, det er 30 kroner lige nede i foret. Den ligger vi der. Det er sådan nogle børn samler på EX. Men Bjørn han samler på dem, der koster knaster, ikke? Not a shit. Not a shit. Der. Mik, var det ikke den her, vi skulle have? Var det ikke den, vi skulle have? Altså, det er nok sådan omtrent noget af det bedste, man kan få, er det ikke det? Er det knaster? Den putter vi lige ned i sådan en lille skænkelomme her. Så gemmer vi den til senere, så kan vi lige google. Jeg mener nok, at der er en anden udgave af den, som er lidt hårdere. Det er jo benhårdt, hvis man er til sådan noget. 209 ud af 182, og så 2 sølvstjerner. Der er flere, hvor det kommer fra. Not a shit. Halløj. Team Rockets Crobat EX. Jeg vil skyde på, det er sådan 30 kroner også. Måske 40. Kom an på, om de ved, hvad de laver, de unger der. Man stopper på legepladsen. Hey, hvad så? Skal du have nogle kort? Halløj. Det er en full art. Team Rockets Weezing, det spiller jo max. Helt det der. Apropos, skal vi ikke lige holde en pause, og så vender vi tilbage efter pausen? Jeg kunne ikke lige vente. Det er okay. Der er mange kort i. Ogremon. Hypno. Sack of Ash. Vel lidt Ash. Var det ikke ham, der var med i første sæson? Han græssede eller hvad? 30 kroner lige ned i spareprisen. Stilet. Til at match med den her. Jeg tror, jeg gjorde det forkert igen. Det er lark. Puttede vi lige lark. Det var den her, vi puttede. Men så fortalte jeg, at der findes en, der er federe. Det er så sådan her, den ser ud, hvis den er federe. Jamen, der er flere pakker. Arvens Mabostif. Jeg troede, det var sådan en tilstand, man kunne ramme, når man var i byen. Når man bliver helt Mabostif. Det er meget flot. Fedt, det der tema, altså den der neonblå outline. Articuno. Stilet, det er okay. Hvad så? Velkommen til. Det kunne ingenting. Nej. Den kommer nu, tror jeg. Er I klar? Ikke. Hov. Men det er jo normalt efterhånden, og vi putter en H. Det er dem alle sammen, faktisk. Det er alle EX'erne. Plush. Milotic, det lyder som sådan en serbisk fodboldspiller. Lad os gå ind for at åbne nogle flere.
Vi fik åbnet en kasse Destined Rivals. Skal vi åbne en til, tænker jeg? Slørsk. 30 kroner eller sådan noget. Åbenbart Electabuzz har åbenbart på et eller andet tidspunkt fået en udvikling. Haps. Den får lov til at ligge her. You want this Moltres, please? Team Rockets Watchtower. Den skal jeg lige lægge til siden til brormand. Han er glad for de der Harpers-kort. Ham kender man jo. Fortunately, there's no hit in this package. Ooh. Magikarp. And Misty's Gyarados. No hit. Not a hit. But there's plenty of packs to go. Welcome to the channel. Mook. Se det baglæns, ikke? Så flår vi den op. Habits til brormand. Not a hit. Not a hit. But we have plenty of packs to go. And we'll keep on the journeys. Der er Wood Energy. EX. Dondozo. Det er okay. Energy Recycler. And not a shit in the end. Billy. Larvit. Billy Bully. Billy Bally. Let's Walkie Talkie. Schneasel. Abo. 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 Prøv at se hans super move. Strong bash. Så ligner han står på sådan en AI-terræn-agtigt. Det ser svedigt ud. And there's plenty of packs to go. Impermeable. Articuno. Team Rocket Giovanni. Scroodle. Hamza. Abo. Metagross EX. Stevens. That's Stevens Metagross EX. Waterpool. Great pull. Not a shit. Oh, I did something wrong again. Well, this one is just a quickie. Oh. So I saw online this card is actually a lot of money worth, actually. Maybe like $100, actually. Okay, for this one, we do the Champa method. Just like when you sit at Champa. Dabbling, hot babe. Blaziken again, we have a lot of Blaziken. Actually, this is very funny. This is the main character in the first season. But he was very religious and he was cremated and turned into a sacred ash. You dibble in my nuts! I guess, traveling in South Asia, you should get checked for Lurantis. Oh, hvad er det her? Bro, den er extra crisp. Leave a like and a comment on this video, please, please. I will send out a Dondozo with the lining lines. For sure, for shiznick. Hello and welcome to this video, if you're just tuned in. Ui, Regirock, EX. Now we go like Yanmega. Cyanabis til Cannabis, Yanmega til en EX. God mange EX'er i hvert fald. Altså de er jo ikke på markedet nu, de her. Bombe, det er til brormand. Han laver sådan en samling, hvor der er habits og bombe på. What a shit, what a shit, what a shit. Pidgey bare for sæson 3-agtigt. What a shit. Nothing at all. Den er fed, den her. Team Rockets Wobbuffet. Like everybody remember Wobbuffet. I can feel there's a Moltres coming. Yeah, who am I kidding? I can see it from a miles away. There's no Moltres in this package, man. Wouldn't know if you don't open it. Cynthia's Garchomp EX. Stille og roligt, den har du allerede, ikke? Stille og roligt. Endnu en til samlingen. Får lige en måtte at bo i. Coliver. Nidoran. Arbok. Der er nogle klassikere i den her pakke. Så er der 6 pakker tilbage. Gem. Mook. Ekans. Cave. Abo. Abo. Det er simpelthen... er det Giovanni's Meowth? Team Rockets. Team Rockets Meowth. Og så er der billeder af Giovanni ude til højre. Hvis den her havde været full art, illustration rare,
så går den jo for sådan noget der 3 lær. Brandvarmt. Virkelig, virkelig flot animation. Det er altid optur at pakke en Meowth. Altså Mewtwo? Ja. Speaking of fire shit. 50 likes på den her video, og jeg laver den her sammen med sin anden video. Arcanine. Halløj. Crustle, Full Art. Svedigt nok. Den får lige en lommebue. Talo. Articuno. And that means not a shit. 3 packs to go. Det er et fedt kort. Jeg gad bare godt lige at have den i sådan en Full Art. Heath Rotom. Bambrubumbam. Fuzz. Does. Hans far. But what will the last one hold in store for us? I can feel it's heavy. I can feel the girth. Insert music that fits the occasion. Breland. Bombe til Brormand og Habbes. Full Art. Arboliva EX. Ej, crazy kort at slutte af på, hva'? Så er det bare en fucking Pokémon, der er baseret på oliventræ. Tak fordi I så med. Crazy ikke havde noget bedre at tage til. Skriv DM for nummer, så kan I sende MobilePay, så kan I støtte. I skal ikke holde det tilbage. Ikke at der er brug for det. Det skal slet ikke lyde sådan. Men like og subscribe, så trækker vi lodder om sådan en her Full Art Dondozo EX. Ikke? Den havde jeg lige misset. Miss kat. Meowth, hallo. Du ved lige efter et kort, så der var den. Lidt du huske dagen på.